skal uddele Kurt Nielsen Award, som er en pris, der blev stiftet i 2010 af ICE på Kurts 80'ers fødselsdag. Den har været overrakt tre gange tidligere. Første gang var til Frederik, som er her. Nepotisme. Anden gang var det til August Holmgren, så for to år siden, der fik Holger Rune den. Og til at... For at få prisen, så skal man være en ung, lovende dansk tennisspiller, som med sine resultater og sin personlighed er med til at skabe respekt om dansk tennis. Og bidragsyderne til prisen, det er Claus Kesselin fra Kuglesport. Giv min hånd. Og så er det... Stort tak til begivenheden ud af det. Det er familien, sætter familien stor pris på, og det ville gøre min far meget glad. Karina har fortalt om kriterierne for at modtage denne pris, og vi er jo så heldige i dansk tennis, at vi har nogle kvalificerede kandidater, som har gjort sig fortjent til det. For i år havde jeg fornøjelsen at uddele prisen til Holger Rune, og det responderede Holger godt på, blandt andet ved at bare fodbold og vinde de franske juniormesterskaber i Paris. Om det var pokalen, der inspirerede Holger, det skal jeg ikke kunne sige. Men vi har i hvert fald været glade for at se, at han har fortsat af sine gode fremskridt, og vi ønsker ham alt muligt held i sin karriere fremover. I år har IC valgt at uddele prisen til en kvindelig tennisspiller, som har gjort sig bemærket i 2016, vandt hun som 13-årig. Det danske vil i hvert fald ønske Clara alt muligt held og lykke med hendes karriere fremover og på familien Kurt Nielsens vegne. Min mor Helle, Christian, Frederik, Sebastian og jeg selv vil jeg bede Michael om at sige stort tillykke og held og lykke til Clara fremover. Vi vil følge hende med stor interesse. Tak. Jeg vil da godt lige på Claras vegne at sige tak for den her flotte pris, Kurt Nielsen Award, og tak til Kuglesport for os at bakke op omkring tennisen. Jeg ved ikke, jeg ser ikke Clara særlig meget, og grunden til, at hun ikke er i dag, det er selvfølgelig, fordi hun næsten bor i Belgien og træner på den lange Air Academy dernede og har et rigtig godt setup dernede. Jeg ved, hun har været meget igennem de sidste par måneder i forhold til, at hun træner stenhårdt dernede og er meget alene dernede, så det er en hård tid, så det er dejligt at få sådan en anerkendelse her, tror jeg, i sådan en svær coronatid, hvor man skal arbejde hårdt, og man ikke rigtig har nogen deadline til, hvornår man egentlig skal toppe, og ikke rigtig ved, hvor man skal frem.